stereo. It beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every note. Make me your radio and turn me up when you feel low. This melody was meant for you, so sing along to my stereo. Class heroes, baby. If I was just another dusty record on the shelf, would you blow me off and play me like everybody else? If I asked you to scratch my back, could you manage that? Like if we had chicken travi, I can handle that. Du skal da mærke noget. Det ved du godt, du ikke har. Hvad er du så? Ja, jeg er din adoptiv. Mange eller 19 tilfælde af tekstsammenfald. I et af tilfældene, der har du sådan set sat en anden forsker. Gør med dig selv. Gør det med dig selv. Gør det med dig selv. Gør det med dig selv. Jeg skal kigge på. Hold nu kæft med robrød. Nej, vel, hvordan det? Der er kun hjælp skive, det du simpelthen. Hvad fanden? Hunde, de synes sgu det er hyggeligt, når man bare går i gang med hyggeligt. For helvede. Peter, vi skal lave sådan en video med dig. Nu skal du høre. Charlie boy, Charlie boy. Åbn øjnene, når jeg synger for dig. Nu skal du... Ej, det er varmt. Man kaster guldrødderne til sig. Ja, guldrødder. Og det får flere regne på guldrødder. Sådan gør det. Har du set det? Kirsebær. Sig mig, har jeg selv kirsebær på nogle træer? Nej, de træer, de døde næste. Halløj. Jeg har adopteret på det. Putte, du skal stoppe nu. Hvad fanden er det? Wasn't talking. Nej, den er nuttet den hest her. Nej, han gør sådan her. You ain't no motherfucker. Kan du have noget, så filmer nu? En kørestol. Og så skal I køre med os. Vi skal have den. En luftgevir. Nej! Jeg fuck den. Jeg flyver til min Polen. Hvis du filmer mig. Nu er der nyhed, jeg gerne vil fortælle. Jeg tænkte over det. Jeg synes, det er for meget. Rigtig for meget, når jeg er som venner.
Må jeg se den?